hul der, der får jeg ondt i ryggen også, tror jeg. Der er et stort hul derinde. Lampen virker ikke, vækkeuret virker heller ikke. Og mit pung er gået i stykker, og brillerne er gået i stykker også. Fordi også gået i stykker og sådan noget. Så batteriet den er også ved at være tom. Så sådan er det hele vejen igennem. Jeg har ikke nogen dunker stop. Fordi jeg løber tør for penge, fordi jeg har brugt over 1000 af min kaskredit, som er tom nu. Så der er heller ikke nogen penge, og kaskredit lukker 1. august. Så har jeg den der plastikkort til den der. Jeg har lavet en ny 30-dages kredit, som jeg heldigvis har lige rykket til næste YouTube-penge efter den næste. Og jeg har købt sådan en ekstern harddisk. Fordi jeg laver tusindvis af gigabyte video. Så derfor så har jeg sidste mange måneder, jeg har slettet flere tusind video. Nej, nu klokken er 17 nu. Klokken er 17. Så, men altså, jeg har stadig et hjem. Jeg har et hjem og vand i hanerne og varme og så. Jeg har en førtidspension. Så det er mere end andre. Men det der med at overleve, det er jo lidt nemmere. Hvis man havde nogle penge og sådan noget, så har jeg købt en rigtig stor powerbank. Jeg har købt sådan en stor powerbank til 5-6-7.000. Og sådan en solcellepanel, 100-150 watt, sådan en rigtig stort solcellepanel. Så man kan også købe en elgenerator, sådan en dieselgenerator til 10.000 kroner og sådan noget. Køb sådan en dieselgenerator. Altså det er sådan lidt svært, hvis man bor i en lejlighed, skal man have sådan en dieselgenerator stående derude. Det tror jeg ikke folk bliver glade for. Men man kan tage den med sådan en dieselgenerator. Man kan smadre sådan en trækvogn, kunne man gå sådan en lang tur med sådan en dieselgenerator. Og så lade sit powerbank op. Man går tur i skoven et eller andet sted, hvor folk ikke lige bor, så kører sin dieselgenerator og lader sin powerbank op. Så jeg så de næste mange dage, jeg vil gemme mine 2 liters flaskerne. Så jeg har 10 af dem, så de må lige stå der nu. Ellers, hvis jeg ser op det, så må jeg løbe ud og fylde mit badekar op på vand. Også hvis man har en gulvspand. Hvis man har en gulvspand, så må man fylde noget vand op. Dem som har et badekar, kan hurtigt fylde noget vand op. Gryder og alt muligt, hvad man har, der kan være vand i. Må man lige fylde sådan noget på det ende trykket, hvis nu sker sådan lidt. Nede på der, jamen så går der nok. Der var noget tid inden trykket går vandet. Så er det bare med at fylde op, hvad man har. Jamen sådan en her kan der være mange liter vand i. Man kan fylde sådan en op, og du den her hele ulækker fedte. Man kan også fylde sådan en op med vand. Jeg tror så ikke, det er så rart at drikke. Så men ellers vil jeg anbefale at købe masse ris. Ris holder så rigtig lang tid. Pastaskruer tror jeg ikke du kan koge. Jeg har ikke testet det. Jeg tror ikke du kan koge pastaskruer på dem. Det bliver sådan noget opløst. Det må man lige prøve en anden gang. Se nu, den er gået stå igen. Fordi mit liv er altså, jeg har sådan et defekt liv, hvor alting ikke virker der. Det er anden gang, jeg tænder på den. Så må jeg droppe det, fordi jeg har du må holde øje med til. Den kan sikkert stå igen, fordi det, alting virker ikke. Så må jeg holde øje med det ur her. Så der skal en times tid. Nå, man kan også have vand i sådan en. Man kan også have vand, men altså, det skal være noget, der er beregnet til at drikke. Så jeg vil
gemme mine sodavandsflasker de næste. Så jeg har 10 af dem, 10-15 af dem, så skib dem ud en gang om måneden. Så kan jeg så lave sådan en video en gang om året, hvor jeg skifter op 10 flasker, så har jeg så 20 liter vand. Og 20 liter vand er så ikke specielt meget, hvis man skal have vand til, eller skal have 5 liter. Det der med 3 liter vand, det er så ikke nok, for man skal også have mad, eller vand til madlavning. Skal have mad til lidt personlig hygiejne, godt regne 5 liter om dagen. Så hvis man skal have vand til 3 dage rigeligt, kan man roligt tage 20 liter og sådan noget. Så vand det er jo helt vildt vigtigt, så jeg vil hellere anbefale at få skaffet 50 liter vand. Så meget vand som muligt, 100 liter også. Det er på forfattelig sådan nogle 20 liters vanddunk. Sådan nogle store 20 liters. Eller forfattelig 10 liters sådan nogle. Så man kan sagtens have sådan 24 liters vanddunk. Kan jo sagtens stå ude på badeværelse. Kan godt have sådan 4 store vanddunk. Stående der. Kan man sagtens have ud. Så meget vand som muligt, og overhovedet også 100 liter, også 200 liter. Så. Fordi vand er jo helt vand, man kan ikke overleve uden vand. Og så kan man æde... Problemet er det med brød og sådan noget. Så man kan købe sådan nogle sorte gryder, sådan nogle bålgryder, hvor man kan brænde. Man kan bage brød, der er sådan nogle kogebøger, man kan få i... de der frilos, man kan købe de der koder, det er sådan nogle franske jernemalm-koder, tror jeg det her. Det er sådan nogle sorte jernkoder, man kan hænge op over et bål ude i naturen. Så kan man lave alle mulige bålretter, man kan også bage brød i. Så mel selvfølgelig også, hvedemel, masser af hvedemel. Og så kan man købe sådan nogle gode glas, sådan nogle gode solide glas. Man kan have fødevarer i. Og så krydderier koster ikke særlig mange penge. Køb på 100 kroner krydderier. Og en masse ris og sådan. Jeg vil lige tage en pause igen.